Videre til aftens program. Få præsenteret okklusionstræningens 3 søjler, som ligesom definerer i hvert fald, sådan som vi ser det, de her 3 overordnede grupper, for hvem okklusionstræning kan være relevant. Og det håber jeg selvfølgelig, at det er noget, som, eller tænker, det er noget, som I alle sammen i en eller anden grad kan identificere jer med. Og ovenpå det, så kigger vi ligesom ind i de 3 modaliteter, og det er hvor vi typisk kobler okklusionen på. Det vil sige, hvad er det for nogle helt konkrete aktivitetsformer eller træningsformer, som vi kombinerer okklusionstræning med. Så skal vi snakke lidt omkring fysiologi. Noget af det er måske mere nice end need to know, men der er en lille smule omkring det. Og så er der et punkt omkring sikkerhed og kontraindikationer og compliance. Det er jo måske det punkt, som vi alleroftest får spørgsmål til. Er det sikkert at lave okklusionstræning? Hvem må vi lave okklusionstræning for, og hvem må vi ikke? Og så afslutningsvis snakker vi en lille smule omkring det individuelle okklusionstryk. Og så har jeg et enkelt studie og lidt cases, som jeg gerne vil præsentere, inden at vi kommer til en række spørgsmål. Men lad os bare kaste os ud i det, og som sagt, som jeg ikke lige gjorde opmærksom på undervejs, chatten den er disabled, så I kan bruge Q&A i stedet for, hvis I har nogle spørgsmål. Yes. Så helt kort, hvem er vi? Occlude. De fleste af jer, eller i hvert fald nogle af jer, som lytter med, ved jeg kender os i forvejen, men i Occlude beskæftiger vi os primært sådan med 2 områder. Og det ene, det er selve undervisningen, formidlingen af okklusionstræning. Det er for eksempel i form af det, som vi gør i dag med et webinar. Men vi bruger også meget tid på at være ude og holde kurser, primært i fysioterapiklinikker, genoptræningsenheder, hospitaler, en gang imellem også på uddannelsesinstitutioner. Og så har vi selvfølgelig også i dagligdagen en del sådan, hvad skal man sige, praktisk træningsvejledning, okklusionstræning, kvæg, den tilknytning, som både jeg selv og Thomas, min makker, har ud i en række talent- og elitesportsmiljøer. Altså hvor vi konkret, hvad skal man sige, bruger okklusionstræning i den hverdag, vi står i, som en del af en sundhedsstab. Og det andet ben, på sådan en, hvis vi skal kalde det en 2-benet taburet, det er, at vi jo også udvikler pumpestyret okklusionstræningsudstyr. Og det er også udgangspunktet, hvad skal vi sige, for den snak, som vi har i dag. Og det er også der, hvor den videnskabelige litteratur lægger sig. At i hvert fald, hvis vi arbejder som sundhedsprofessionel med ansvar eller med træning for andre, så anbefaler man, at man bruger pumpestyret okklusionsudstyr, sådan at vi har mulighed for at individualisere trykket og regulere trykket ud fra forskellige protokoller. I går der lavede jeg lige en lille søgestreng på med søgekriteriet Blood Flow Restriction Training, altså sådan den engelske betegnelse for okklusionstræning. Og det gjorde jeg, fordi at det giver et meget godt billede på, og det kan I jo se med grafen her, det er de sidste 23 år, antallet af hits på PubMed, som jo bare er én søgedatabase ud af mange, men antallet af hits de sidste 23 år på Blood Flow Restriction Training. Og det giver altså et meget godt billede på den stigende videnskabelige interesse, der er inden for okklusionstræning, også aktuelt, også båret frem af en række danske forskningsgrupper, både i Aarhus, Odense og København. Og grunden til at tage det her med, det er jo egentlig bare for at understrege, eller for at fremhæve, at noget af det, vi gør meget ud af, når vi når vi tænker, I lægger mærke til med webinaret i dag, altså laver henvisninger til den originale litteratur, der ligger bag nogle af de udsagn og konklusioner, som vi præsenterer, men også når vi er ude og holde kurser, gør vi meget ud af, at det er evidensunderstøttet og evidensunderbygget, det som vi underviser i. Så det håber jeg også, at er tydeligt for jer i dag. Og når vi så en gang imellem, for det må man også gerne, trækker en anekdote frem, eller noget bliver mere spekulativt, så skal jeg nok gøre mit bedste for at fremhæve det, sådan at det er tydeligt for jer, hvad er kraftigt evidensunderstøttet, og hvor mangler vi stadigvæk viden omkring okklusionstræning. For der er stadigvæk masser af huller i den ost, og det giver jo helt sig selv. Altså, hvis man ser på forskningen, så er det jo, skal vi jo egentlig bare kigge på de sidste 10-12 år, hvor der sådan virkelig er sket noget. Så der er selvfølgelig stadigvæk rigtig mange områder, særligt inden for specifikke patientgrupper, hvor vi ikke ved nok endnu. Men det sagt, så har vi altså efterhånden ret omfattende litteratur og lægger sig op af, som også hjælper os igennem webinaret i dag. Ja. Så til det mere konkrete. Hvad er okklusionstræning? Og vi tager det simpelthen bare helt fra
fra bunden af, og så arbejder vi os igennem, sådan at alle er med. Og det første, jeg har lavet, det er en begrebsafklaring. Okklusionstræninger, det åbner jeg jo allerede op for lige før, stammer fra det engelske begreb Blood Flow Restriction Training, eller Exercise. Og som nogle af jer måske også har stødt på, så er det jo populært forkortet BFR-træning, eller BFR-træning, eller Exercise. Reelt set så er, selvom vi kan så før på den, hvad skal man sige, den forskningsmæssige interesse, så fremstår det jo som relativt nyt, men reelt set så er okklusionstræning jo et gammelt træningsfænomen, som udspringer af det, vi kalder Katsu-træning, eller stadigvæk hedder Katsu-træning, som er et japansk træningskoncept, udviklet helt tilbage i 1960'erne af en japaner, der hedder Dr. Sato. Og Katsu-træning er jo, hvad kan man sige, fortløberen til det, vi kender som Blood Flow Restriction Training, eller okklusionstræning, forløberen til det i dag, og det er sådan bedst oversat til træning med tilføjet tryk. Så selvom at især den vesteuropæiske og den amerikanske, nord- og sydamerikanske forskning er relativt ny område, så er træningskonceptet okklusionstræning faktisk en relativt gammel træningsform. Når vi skal definere okklusionstræning, så er det egentlig meget godt summeret op her fra 2 review-artikler, som siger, at, og nu læser jeg bare lige op her til at starte med, at this novel strategy involves the application of an inflatable cuff or tourniquet placed proximally around the limb, partially restricting arterial inflow and fully occluding venous return during exercise. Og det vi skal have ud af det er først og fremmest kan vi læse ud af det, at jamen, når vi laver okklusionstræning, så involverer det en oppuslig cuff, eller på det vi på dansk kalder en manchet, eller det kan også være en tourniquet. Men okklusionsmanchetter, eller blood flow restriction training cuffs, er ligesom det gængse udtryk i dag. Og den her manchet bliver placeret proximalt omkring en ekstremitet, så vi kan se konkret på billedet her, det er jo så en lårmanchet, der er placeret helt op proximalt på benet, altså helt op under ballen. Med det formål, eller hvad skal man sige, manchetten har så det formål, at den delvist afklemmer det arterielle indløb, så den er altså pumpet sådan op, at der vil være en delvis afklemning af det arterielle inflow, eller af arterielle indløb til ekstremiteten, og en fuld afklemning af det venøse tilbageløb. Og det betyder også, at i takt med, at vi så laver træning med en manchet på undervejs, så i takt med, at blodet det løber ud i ekstremiteten og bliver fanget derude, det vi kan kalde sådan en form for kontrolleret stasning af blod, eller på engelsk en blood pooling, så vil det også være sværere undervejs i arbejdet for nyt blod, og derved også ny ilt at nå ud til den arbejdende muskel. Og det har så den konsekvens, at okklusionstræning hvad skal man sige, inducerer det, vi kan kalde en accelereret muskulær udmattelse. Og det sker jo så i kombination med et relativt lavintenst arbejde, så det giver en minimal mekanisk belastning af bevægeapparatet. Og der har forskningen altså meget entydigt vist, at det er en skånsom måde, at vi kan beskytte muskelmasse, muskelstyrke og dagligt funktionsniveau på. Og det kommer vi selvfølgelig lidt tilbage til senere undervejs, men det er sådan hovedessensen af forståelsen af okklusionstræning. Det er den her accelererede muskulære udmattelse, induceret af den manchet, som man er på. Når man laver okklusionstræning bare sådan helt lavpraktisk, så vil man træne arm eller ben hver for sig, men man kan både træne unilateralt og bilateralt, så man kan både træne det ene ben eller begge ben samtidig, den ene arm eller begge arme samtidig, men aldrig både en arm og et ben på samme tid. Bare lige for at få det helt på plads. Ja. Hvordan ser en okklusionstræningsprotokol så ud? Det er jo så det næste skridt her i præsentationen. Og helt kort, så er det egentlig opsummeret meget fint fra den her artikel her. Det er simpelthen bare et slide, jeg har taget et screendump af fra Stephen Pattersons meget velciterede oversigtsartikel fra 2019, som stadigvæk rammer og hvad skal vi sige, indkredser meget præcist, hvad okklusionstræning går ud på, og de guidelines, der ligger til, så den kan jeg kun anbefale, at man sætter sig ind i. Men det, som bliver fremhævet her, det er, og det er med udgangspunkt i lavintens styrketræning i kombination med okklusion, fordi det er den oftest anvendte træningsform,
vi bruger sammen med okklusionen, så arbejder vi typisk med en load, altså en yderbelastning på 20-40% af en maksimal gentagelse. Vi har en afklemningstid under okklusionstræning på lidt afhængig af protokoller, typisk 5-10 minutter. Og man siger også, at 10 minutter, det er som udgangspunkt cut-off tiden for, at man skal have reperfusion, altså at man skal lukke luften ud af manchetten, eller tage manchetten af, og tillade et free flow. 10, og man vil også se nogle studier, der anvender 12-15 minutter. Men langt de fleste protokoller kan køres inden for 10 minutter, så kan man have den her reperfusion, og så kan man, hvis man skal lave yderligere okklusionstræning, tage manchetten på igen, og så starte forfra. Så altså en relativt lav belastning arbejder vi med, de her 20-40% i op til 10 minutter ad gangen. Og den klassiske okklusionstræningsprotokol, som nogle af jer måske har stødt på før, det er protokollen, der hedder 30 og 3x15. Og det betyder bare helt kort, at vi arbejder med 30 gentagelser i det første sæt. Så holder vi 30-60 sekunders pause, hvor manchetten den bliver på. Så laver vi 15 gentagelser i andet sæt. 30-60 sekunders pause. Det samme 15 gentagelser i tredje sæt. Pause. Og 15 gentagelser i fjerde sæt. Og når vi så har afsluttet vores fjerde sæt, så er det, at vi lukker luften ud af manchetten og tillader free flow eller reperfusion. Og det sidste, nogle af jer måske har lagt mærke til, hvis vi lige sådan forholder os specifikt til det der inde i kasserne, det er det her 40-80% AOP. Og det angiver den procent af tryk, som vi i udgangspunktet skal arbejde med. Det kommer jeg tilbage til lidt senere, når vi skal snakke omkring det individuelle okklusionstryk. Men man har altså et interval på mellem de her 40 og 80% af AOP. Og AOP det står for Arterial Occlusion Pressure, eller det der vi på dansk kalder arteriel okklusionstryk. Så det er baseret på det tryk, der skal til for at lave en 100% afklemning af det arterielle indløb, at vi bestemmer træningstrykket. Så vi ligger der altså et træningstryk altid under 100% arteriel afklemningstryk. Spørgsmålet undervejs her, vi tager med det samme, hvor lang tids reperfusion skal man have, før man bør gentage eller genoptage nye øvelser. Og der siger man som udgangspunkt 3-5 minutter. Så hvis man har, lad os bare sige 10 minutters okklusionstræning, så lukker man luften ud i 3-5 minutter, så pumper man manchetten op igen, og så enten så fortsætter man med det arbejdssæt, man er i gang med. Det kan være, at det er så langt, at man bliver nødt til at dele det op, eller så kan man fortsætte til en ny øvelse. Og man kan for så vidt også godt udnytte pauserne. Det er altså sætpauserne. Så i stedet for at holde en passiv sætpause mellem lad os sige, de første 30 og de anden sæt af 15 gentagelser, så kan man godt køre for eksempel et supersæt, hvor man kører agonist-antagonist. Men det anbefaler vi i udgangspunktet kun for veltrænet eller for nogen, som har, har arbejdet meget med okklusionstræning. For det kan være ret anstrengende, og det kan være ret hårdt. Men på den måde er der egentlig en mulighed for at være lidt tidsbesparende i sin okklusionstræning. Men som udgangspunkt så holder man en passiv pause. Og så altså de her 3-5 minutters reperfusion. Relevansen af okklusionstræning. Og der har jeg valgt at tage udgangspunkt i et case-eksempel, som på en eller anden måde indkapsler meget godt de udfordringer, der er ved kraftig immobilisering eller aflastning, og hvor at det har vist sig, at okklusionstræning kan være et rigtig stærkt værktøj, som vi kan sætte ind med. Så i casen her konkret, så er der taget et billede her. Man kan måske allerede se bare på billedet, at der er en tydelig forskel på benets størrelse, henholdsvis højre og venstre ben. Billedet er taget 3 måneder post ruptur af venstre akillessene, og den her venstre akillesseneruptur, den er blevet konservativt behandlet. Først i en gips, og så senere i sådan en walkerboot, eller en walkerstøvle. Og her 3 måneder efter tidspunktet for ruptur, der er der så målt en 4,5 cm forskel i lægeomkredsen, og 3 cm forskel i låromkredsen. Så den her immobilisering, selvom det er en støvle, som jo immobiliserer underbenet og foden,
så viser de her målinger, der er lavet, at den her immobilisering og kraftig aflastning, den jo ikke kun hvad skal man sige, relaterer sig specifikt til lægmuskulaturen, men til hele benet. Og vi kan så se en tydelig atrofi af venstre ben sammenlignet med højre. Øhm, den her observation, den er selvfølgelig, hvad skal man sige, særligt udtalt, når vi snakker kronisk vægtbærende muskulatur, og jo altså her især muskulatur i underekstremiteten, som er udsat for det her, vi kalder diffuse muscle atrophy. Casen her er også interessant, fordi at i forhold til okklusionstræning, fordi at okklusionstræning har vist sig at give nogle muligheder for at sætte tidligt ind, for eksempel i tilfældet som casen her, hvor der har været en kraftig immobilisering og aflastning over flere uger. Fordelen ved okklusionstræning er, at vi går ikke ind og, hvad skal man sige, piller ved de belastningsrestriktioner, som der er i den her konservative behandling. Det okklusionen går ind og gør, det er jo, at den accelererer den muskulære udmattelsesgrad i de allerede eksisterende genoptræningsøvelser og genoptræningsprotokoller, som for eksempel en case som den her skal igennem. Så på den måde så har det altså ikke nogen betydning for den mekaniske belastning, som vedkommende udsættes for, eller som akillessenen skal kunne tolerere, men det hjælper altså med at opnå, eller i hvert fald accelerere den muskulære udmattelsesgrad, og derved også beskyttelsen mod tab af muskelmasse. Og det er sådan set hele pointen med hvad skal man sige, webinaret i dag, men også med okklusionstræning generelt. Det er, at når vi anvender okklusionstræning, så er budskabet i dag, også når vi holder kurser, at vi tænker det ind i vores eksisterende genoptræningsprotokoller. Fordi de protokoller indeholder jo allerede, eller tager allerede højde for, hvad må en patient, og hvad må en patient ikke, med hvilken mængde og hvilken belastning må vedkommende arbejde. Og så understøtter okklusionstræning, eller okklusionen sådan set bare træningsudbyttet ved at gøre øvelserne hårdere undervejs, men uden at man piller ved de krav, der for eksempel er til intensitet i øvelsen. Yes. Og derfra så synes jeg, at vi skal springe over i okklusionstræningens 3 søjler, for det her det var bare et case-eksempel. Men for at brede det lidt større ud, så der kom lige et spørgsmål her, det tager vi lige bagefter. Men for at brede det lidt større ud, så præsenterer vi altid okklusionstræning med udgangspunkt i de her 3 søjler, som hver især, hvad skal man sige, dækker over større grupper af patienter eller sportsfolk, som i en eller anden grad kunne have gavn af okklusionstræning. Og den første søjle herovre, det er det, vi definerer som de kroniske patientkohorte. På den måde forstået, at nogen, der er længere varighed af en eller anden årsag, er kronisk kontraindiceret til tungere styrketræning. Det kunne fx være artrosepatienter. Der er også rigtig mange artrosepatienter, som har gavn af tungere styrketræning, men der er også nogen, for hvem den tunge styrketræning påfører gener, hævelse eller øger de smerter, som vedkommende måtte opleve i sit daglige funktionsniveau. Så dækker det også over geriatrien eller den ældre population generelt. Der er jo mange ældre, ligesom med artrose, som kan have gavn af tung styrketræning, men der er også nogen, for hvem at det at skulle i gang med tung styrketræning er en barriere i sig selv, og så kan okklusionstræning være en erstatningstræning for dem. Så dækker den også over kroniske smertepatienter, neurologiske patienter og folk med osteoporose. Går vi til den midterste søjle, de akutte muskuloskeletale skader, så er det også den søjle, hvis vi kigger sådan på det med forskningsbriller, som har fået klart mest opmærksomhed og er klart mest, hvad skal man sige, velundersøgt. Og her er det jo især ligamentskader, ikke mindst forskning på forreste korsbåndsskader, frakturer, brudskader. Nu er jeg håndbold og basket, så vi ser jo selvfølgelig både desværre korsbåndsskader, men jo også mange meniskader. Et nyere område, som får mere og mere opmærksomhed, det er forskning i tendinopatier. Dels drevet lige nu faktisk af en dansk forskningsgruppe omkring Christian Copé, som på et eller andet tidspunkt, der er i hvert fald blevet publiceret for et par år tilbage i et case-studie, men på et eller andet tidspunkt, så kommer de her resultater fra deres randomiserede og kontrollerede studie vel også. Der er noget interessant i forhold til det. Det er noget, jeg kommer til at komme lidt ind på til sidst i dag. Og så kan man sige generelle
sådan overbelastninger af led, som kræver en eller anden form for akut aflastning af tungere træning. Og så er der den sidste søjle herovre, den mørkeblå søjle, som er den præstationsoptimerende søjle. Det er nok den søjle, som har fået, af de her tre, har sådan fået mindst sådan forskningsmæssig interesse. Men der er noget, der tyder på, at okklusionstræning både kan understøtte for eksempel fremgang i muskelmasse, altså hypertrofi, fremgang i styrke og forbedring af aerob effekt og kapacitet. Og det er altså typisk på raske sportsfolk. Så over i den her præstationsoptimerende søjle vil vi typisk bruge okklusionstræning som et supplerende træningsstimuli til anden højintens enten aerob træning eller højintens styrketræning. Ja. Og så kom der lige et spørgsmål her i forhold til egentlig den case, som vi præsenterede lige før. Så den kan vi godt lige hoppe tilbage til. Og spørgsmålet går på, om okklusionstræning hæmmer helingen, og vil okklusionstræning kunne benyttes for eksempel efter en måned i casen. Og det første svar, det er ret præcist. Nej, okklusionstræning hæmmer ikke helingen. Tværtimod, og det er her, hvor det bliver vil jeg sige, en lille smule spekulativt, men noget af det, man ser efter okklusionstræning, det er blandt andet en opregulering af systemiske hormoner, som væksthormon og IGF-1, altså det, der hedder insulin growth factor 1. Og begge af de her hormoner er koblet blandt andet til seneheling, og også til at kunne opregulere kollagensyntese. Så det vil jo egentlig tale for, at det var noget, der måske ikke kunne hæmme, men faktisk kunne booste en seneheling. At det sagt, så er det de områder, som stadigvæk er relativt spekulative, så det vil ikke ligge hovedet på blokken. Men der er i hvert fald ikke noget, der tyder på, at det hæmmer helingen. Og vil man kunne benytte det allerede efter en måned? Ja, det vil man sagtens. Vi kommer ind på lidt senere, hvornår man kan gå i gang med okklusionstræning. Men de tidligste i de studier, der er lavet, der er man typisk i gang inden for den første uges tid, og i nogle af de konkrete cases med sportsfolk, som vi har arbejdet med, der har vi folk i gang med okklusionstræning allerede i løbet af de første dage. Men her vil okklusionen selvfølgelig tage en eller anden form af en passiv tilføjelse eller en passiv brug. Det vil sige, at den aktivitet, som okklusionen bliver koblet på, vil være meget lavintens eller fuldstændig passiv. Eller måske en kombination med for eksempel neuromuskulær elektrisk stimulering. Så okklusionstræning giver os mulighed for at sætte meget tidligt ind, fordi det jo altså, som jeg også sagde før, ikke på den måde påvirker den intensitet, som vi arbejder med. Den accelererer bare den muskulære udmattelse i de øvelser, eller i de genoptræningsprotokoller, som vi nu allerede måtte anvende. Ja. Så vi hopper lige tilbage til søjlerne, som vi fik rundet fint af. Så bare lige hold fast i det, ikke? Altså de kroniske patientkohorte, nogle af dem, hvor vi ser ind i længere forløb, eller hvor man måske fuldstændig er afkoblet, eller eller kontraindiceret over længere tid til tungere styrketræning. De akutte muskuloskeletale skader, som jo lidt afhængig af, hvad for en type skade det drejer sig om, kan være kortere eller længere varighed, og så over i den præstationsoptimerende søjle, hvor okklusionstræning altså typisk bliver brugt som et supplerende træningsstimuli. Og det bringer os fra okklusionstræningens 3 søjler over til de 3 modaliteter. Og de 3 modaliteter, de tager udgangspunkt i de typiske former for bevægelse eller træning, som vi kombinerer okklusion med. Det er også det, vi kalder intensitetstrappen. Og det er fordi, at hvis vi kigger ligesom det øverste trin af trappen her, det er den mest højintense form af okklusionstræning, som vi arbejder med. Og så arbejder vi os derfra ned ad trinene, alt afhængig af, hvor mobil brugeren eller patienten nogle gange er. Så hvis vi tager den fra toppen af, så er den mest udbredte form for okklusionstræning, det er okklusion i kombination med lavintens styrketræning. Og her arbejder man typisk med en belastning på mellem 20 og 40% af en maksimal gentagelse. Så det er jo altså en lavintens styrketræningsform, hvis vi snakker sådan free flow styrketræning også. Er man for eksempel i et genoptræningsforløb ikke i stand til endnu at lave lavintens styrketræning med okklusion, så kan det være, at man skal trinne ned af intensitetstrappen, og så vil den midterste intensitetsform, det vil være aerobe træningsformer, typisk i form af ergometerarbejde,
i kombination med okklusion. Vi bruger oftest cykling, og med det forstås ikke, at man er interesseret i en eller anden form for aerob adaptation, men det forstås, at det, at man sidder og cykler, det er den intensitet, som man på nuværende tidspunkt kan sidde og arbejde med. Altså intensitet i form af, hvor stort et tryk kan man lægge i et pedaltråd. Cykling kunne være et eksempel, Stairmaster eller gangtræning, gang på løbebånd, incline gang, gang med hældning, kunne være andre eksempler. Kan man nu heller ikke komme op og gå eller op og cykle endnu, så er den mest lavintense form for okklusionstræning det, vi kalder passiv okklusion. Det vil sige, at vi kan gå helt ned til, at vi bare har okklusionen på, manchetten er pumpet op, og så har vi den på i typisk 5 gange 5 minutter, 2 gange om dagen. Så det vil være op til 50 minutters passiv brug af okklusion dagligt. Kan man lave en lille smule mere end bare at have det på? Det kan være, at man kan sidde og vrikke lidt med foden. Man kan sidde og lave lidt isometriske kontraktioner af quadriceps. Man kan koble neuromuskulær elektrisk stimulering på. Så anbefaler man selvfølgelig det. Så alt den form for kontraktion, der kan sættes på sammen med okklusionen, vil man gerne. Men det går så ligesom under, det vil så gå under den, det vil vi kalde som meget lavintens styrketræning med okklusion. Så altså se de 3 modaliteter som form for intensitetstrin på den her trappe. Vi forsøger altid som udgangspunkt at starte på det øverst mulige trin. Ligesom med okklusionsbaseret træning, så gælder det jo også for almindelig styrketræning og tungere styrketræning, at de neurale adaptationer er større, når vi arbejder tungere. Så derfor forsøger vi altid som udgangspunkt at arbejde med højst mulig intensitet, og så arbejder vi os ned ad trappen derfra, alt afhængig af, hvad den enkelte bruger eller patient er i stand til. Og ikke vender vi trappen om, men starter vi trappen for neden, så illustrerer den jo også meget godt, i hvert fald sådan helt overordnet beskrevet, måske et genoptræningsforløb efter en operation, hvor man starter med noget meget lavintens træning, noget quadriceps træning, noget bevægeudslagstræning. Så arbejder man sig op til, at man kan sætte lidt mere belastning på. Man kan måske komme op og være vægtbærende, sidde på en cykel. Og når man så når lidt længere hen i sit genoptræningsforløb, så kan man komme op og arbejde med en decideret ydre belastning her i form af en lavintens styrketræning. Så de 3 modaliteter indkapsler på mange måder også meget godt der, hvor vi bruger okklusionstræning indenfor. Og når vi så kommer til et punkt, hvor vi kan sige, nu begynder vi at arbejde med intensiteter, der er over 40-50% af en maksimal gentagelse, så begynder vi gradvist at afkoble okklusionen derfra og gå over i sådan almindelig moderat til tung styrketræning. Det ene, det udelukker ikke nødvendigvis det andet, så der vil sagtens være dele af for eksempel et genoptræningsforløb, hvor nogle af øvelserne vil være okklusionstræning, og andre øvelser vil man godt være i stand til at træne med større intensitet, altså styrketræning uden okklusion. Så de to, træning med og uden okklusion kan også sagtens kombineres. Ja. Og det bringer os videre til det næste punkt. Nu har jeg allerede snakket lidt ind i det. Okklusionstræning versus tungere styrketræning. Og derfor har jeg taget en metaanalyse med fra 2018, som lige nøjagtigt kigger på tung styrketræning sat op imod lavintens styrketræning med okklusion. Det første slide her, det viser forskellen i muskulær hypotrofi efter styrketræning. Der er inkluderet 10 studier. Vi kan tælle studierne herude, de forskellige forfattere, så kan vi se, at der er nogle A, B, C og helt op til D. Altså det er det samlede studie, hvor man så taget nogle subresultater inden for samme studie, og så adskilt dem, men altså resultater fra 10 forskellige studier. Inklusionskriterierne er, at man har defineret tung styrketræning, har haft tung styrketræning med som træning ved over 65% af en maksimal gentagelse. Og de inkluderede de inkluderede grupper, der har lavet okklusionstræning, har arbejdet ved under 50% af en af dem. Og det man ser på tværs af de 2 træningsmodaliteter, altså tung styrketræning og lavintens okklusionsbaseret styrketræning, det er en gennemsnitlig stigning i muskelmasse
på cirka 7%. Og det her det er over 21 træningspas. Individerne, der har været med, det har været raske individer, men i alle aldre. Så unge og ældre, og både mænd og kvinder. Og sidst, og måske vigtigst at fremhæve, så finder man en ikke signifikant forskel mellem de to modaliteter. Og det kan man faktisk også se hernede nederst, så man har de enkelte studier oplistet, så har man den overordnede effect size, og ligger, hvad skal man sige, de studier, der ligger på højre side af nullinjen her, det er altså dem, hvor det ser ud til at favoritisere den tunge styrketræning til at inducere stigning i muskelmasse, og dem, der ligger til venstre, de favoritiserer den okklusionsbaserede træning. Og der kan vi se, at den overordnede effekt er lige omkring 0, og det er altså ikke signifikant forskel mellem de to. Og det fund her, det læner sig egentlig meget op af det, vi også ved fra den tilgængelige styrketræningslitteratur ved almindelig free flow træning, at det, hvad skal man sige, det spænd af intensitet, som vi kan arbejde inden for at maksimere hypotrofi, det er faktisk ret stort. Tidligere så tilskrev man, hvad skal man sige, det her med at kunne maksimere det hypotrofiske respons, intensiteter, som lå ved 60, 70, måske op til 80% af en maksimal gentagelse. Men i dag ved vi, at vi faktisk med intensiteter helt ned til omkring 30% af en maksimal gentagelse kan nå et maksimalt hypotrofisk respons, så længe at vi arbejder til consensus failure i det enkelte sæt. Altså så vi arbejder til, at vi ikke længere kan flytte vægten. Og det kan man sige, det viser den her meta-analyse, det ligger det så jo meget godt op af os. Så på den måde så er fundet helt i overensstemmelse med det, vi ved fra almindelig styrketræningslitteratur. Kigger vi så på forøgelsen i den maksimale styrke, altså nu ikke længere på hypotrofi, men på den maksimale styrke, her har man yderligere 2 inkluderede studier i forhold til grafen før, men ellers de samme kriterier i form af intensitet for den tunge gruppe og den okklusionsbaserede træning. Så ser man en cirka 7% større forøgelse i den maksimale styrke efter dem, som har lavet tung styrketræning, sammenlignet med dem, som har lavet okklusionsbaseret styrketræning. Og der kan vi også se her, når vi kigger på de enkelte studier, så ser vi på studiernes resultater. Ligger de til højre for nullinjen her, så favoritiserer de den tunge træning, og ligger de til venstre, så favoritiserer de den okklusionsbaserede styrketræning, og der er en klar overvægt af studier, som peger på, at det er tung styrketræning, der er mest effektivt. Og det er også et signifikant fund mellem de to træningsformer. Det, der måske er værd at hæfte sig ved, det er, at det er jo ikke sådan, at okklusionstræningsgruppen ikke går frem. Hvis man kigger lidt mere ind i tallene, så viser studiet her en cirka 9% fremgang på tværs af de her forskellige styrke outcome-mål, som de har haft. 9% fremgang hos dem, som har lavet okklusionsbaseret træning, mod 16% hos dem, som har lavet tung styrketræning. Så den hypotrofi, som okklusionsbaseret styrketræning inducerer, det er altså også en, hvad kan vi kalde, en meningsfuld hypotrofi. Altså det manifesterer sig også i et øget styrkeniveau og et øget funktionsniveau. Det er bare ikke lige så specifikt og lige så effektivt som tung styrketræning. Og forskellen i de to er altså de neurale tilpasninger, som vi får ved den tunge styrketræning, de er simpelthen mere potente end det, vi får ved okklusionsbaseret træning. Og derfor så er den praktiske anbefaling også, at såfremt at man kan lave tung styrketræning uden kontraindikationer, så er det den træningsmodalitet, man skal lave. Og så potentielt som lavintens okklusionstræning som et supplement eller som noget komplementært. Det vi sådan populært kalder en finisher. Så man laver altså fastholder sin tunge træning, og så kan man tilføje noget okklusionsbaseret styrketræning til sidst i sin træning. Men så frem der er kontraindikationer, altså f.eks. ved behov for at minimere den mekaniske belastning på et led, det kan sådan set både være proximal eller distal for manchettens placering, så er lavintens okklusionstræning ligesom det optimale alternativ for at beskytte muskelmasse, styrke og funktion. Så i den kontekst, så er det vigtigt, at man forstår okklusionstræning som et brobygningsværktøj, som vi i udgangspunktet bruger i en afgrænset periode, en genoptræningsfase, som kræver aflastning af bevægeapparatet, mod at endemålet skal være, at vi får arbejdet os tilbage til den tunge styrketræning. Ja. Der er lige kommet et spørgsmål mere undervejs.
Og det tænker jeg, at det er i forhold til den aerobe del, og den tager vi, det er fra Erik, og den tager vi lige at følge op på til sidst i dag, i forhold til den sådan lidt mere præcisionsoptimerende del. Det har jeg nemlig et par slides med på. Så altså vigtigt at forstå det her med, at okklusionstræning er som udgangspunkt et brobygningsværktøj, som vi bruger i en kortere periode. Men så har vi jo blandt andet den her gruppe af borgere og patienter, som lå over i den her søjle af de kroniske patientkohorte, som for hvem okklusionstræning måske er det optimale træningsalternativ for dem, og hvor det ikke er realistisk at nå tilbage til en regulær tungstyrketræningsform. Men ellers for alle andre, så vil vi forsøge at arbejde tilbage til tung styrketræning. Særligt hvis vi arbejder med sportsfolk, der skal tilbage og, og lave, kunne præstere på højeste niveau og kunne have fuld og maksimal deltagelse i sin sportsgren. Ja. Og nu har vi jo snakket lidt om effektiviteten af okklusionstræning, og det er sat op imod tung styrketræning. Og så vil jeg prøve nu lige med de næste par slides at gå et lag dybere og forklare, hvad er det sådan rent fysiologisk, der sker, når vi kobler manchetten på, mens vi træner. Og der har jeg faktisk til at starte med taget et studie med. Det er faktisk et dansk studie af hovedforfatter Jean Farup tilbage fra 2015. Jean, som også har været stadigvæk er tilknyttet Aarhus Universitet, men dengang han lavede det her studie, og er en del af den forskningsgruppe i Aarhus, som har arbejdet meget med okklusionstræning. Og det studie, han satte op, det var et crossover-studie, hvor at forsøgspersonerne lavede biceps curl til concentrisk failure ved 40% af en maksimal gentagelse. Og det fungerede sådan, at den ene arm på forsøgspersonerne fungerede som okklusionsarm, så man kørte biceps curl under okklusion med 40% af en af dem, og så kørte man med den modsatte arm free flow træning, altså træning under almindelige fysiologiske forhold, også ved 40% af en maksimal gentagelse. Det gjorde man i 6 uger, 3 gange ugenligt. Og det man så efter de her 6 træningsuger, det var samme stigning i muskelmasse og styrke for begge arme. Men den helt klare forskel, og det viser de forskellige grafer her, illustreret okklusionstræningen som de sorte søjler, og den fri, den almindelige trænende arm med de hvide søjler. De viser meget tydeligt, at den arm, som lavede okklusionstræning, skulle altså lave mange færre gentagelser til at nå til concentrisk failure. Vi kan se her man viste det over en enkelt træningsgang. Altså i det første sæt skulle den arm, der lavede okklusion, eller var under okklusion, bruge ca. 50 gentagelser. Den arm, som trænede free flow, skulle bruge det 3 gange så meget, altså ca. 150 gentagelser. Og I kan se, at billedet hen på andet sæt, omkring 40 gentagelser for free flow armen, og så er vi helt nede under 15 gentagelser hos okklusionsbaseret arm, og det billede er det samme også fra tredje og fjerde sæt. Og det kan vi se både i antallet af repetitioner over et enkelt træningssæt, men også når vi kigger på antallet totale repetitioner over hele træningsperioden. Den arm, som lavede okklusionstræning, altså lidt over 1500 gentagelser, og den arm, som lavede free flow træning, cirka 4000 gentagelser over de her 6 uger. Og måske lige så vigtigt også at få med, altså den tid, der bliver brugt på det. Der kan vi se, at ligesom antallet af gentagelser, så er den tid, der er brugt, er cirka en tredjedel for den arm, som har lavet okklusionstræning, sammenlignet med den arm, som har lavet free flow styrketræning. Og altså med samme fremgang i styrke og muskelmasse efter de her 6 uger. Så et argument kunne jo være, jamen det her det viser jo egentlig, at den okklusionsbaserede træning, den er jo ikke mere effektiv end free flow træning. Og det er også helt rigtigt, under den forudsætning, at vi faktisk er i stand til at lave reel lavintens free flow træning til failure. Så den ene påstand, eller min påstand vil være, dels så vil i en praktisk setting ikke være muligt at sætte patienter til at lave 150 gentagelser i første sæt, og så også få dem igennem anden, tredje og fjerde sæt. Det er det ene af det. Og så det andet er, at okklusionstræning jo også er med til, at sænke den nedre grænse af intensitet, som vi kan arbejde med, hvor vi reelt set kan
nå til concentric failure. Så på et tidspunkt, så bliver den intensitet, hvis vi snakker free flow, styrketræning, bliver også så lav, at det vil være praktisk talt umuligt at nå til høj udmattelsesgrad. Og der vil okklusionstræning også understøtte. Det har man blandt andet set med gangtræningsstudier, hvor man har ladt blandt andet et japansk studie tilbage fra 00'erne, hvor man har ladt unge mænd gå med og uden okklusion. Der kan man se, at de unge mænd, der går uden okklusion, de har ingen adaptationer, hvilket på en eller anden måde intuitivt følger meget godt den forståelse, vi nok vil have af gangtræning, at det er for et lavintens stimuli til at føre til nogen fremgang i muskelmasse eller styrke, men der ser vi altså, at når almindelig gangtræning bliver koblet med okklusion, så kan man faktisk optimere stigning i muskelmasse og i styrke efter sådan en gangtræningsperiode. Og den tredje, og måske lige så vigtige pointe, er, at hvis der er en eller anden form for belastningsrestriktion, så kan den jo ligge i den absolute intensitet, som vi arbejder med, men belastning er jo også antallet af gentagelser gange den load, man arbejder med, som går igennem ledet. Det vil sige, at gruppen her, eller hvad skal man sige, den arm, som har arbejdet okklusionsbaseret, den har jo også samlet set over den her træningsperiode kun haft en tredjedel mekanisk load igennem ledet. Man har arbejdet med samme absolute intensitet, men jo med en tredjedel færre gentagelser. Og det vil for nogle typer af skader eller i en eller anden genoptræningskontekst jo også være, hvad skal man sige, være relevant at tage højde for. Så på den måde, så kan det, hvad skal man sige, i sig selv også gøre en forskel. Ja. Så er der kommet et spørgsmål mere, som jeg tænker, vi tager med det samme, og det går på den konkrete forskel mellem okklusionsbaseret træning med occlude og med Katsu-træning. Overordnet set, så kan man sige, i forhold til occlude, så occlude er jo bare et af flere, hvad skal man sige, brands, som tilbyder manchetter til okklusionsbaseret styrketræning. Så jeg kan ikke sige noget sådan isoleret eller specifikt omkring os, men jeg kan sige noget generelt om dem, som bruger trykstyrede manchetter. Og det kunne for så vidt være de manchetter, vi udvikler, men det kunne også være andre mærker af tilsvarende manchetter. Men når man kigger på det, sammenlignet med Katsu-træning, så er den direkte sammenligning, den er faktisk ikke lavet, men grundlæggende så er de to ting jo også det samme. Katsu-træning i dag er jo, hvad skal man sige, ligesom occlude, er jo, hvad skal man sige, et kommercielt brand. Altså Katsu findes jo, ligesom at occlude er jo et kommercielt kof- eller manchet-brand, som udvikler udstyr, så gør Katsu det samme. Men de ligger ligesom alle sammen under den paraply, vi vil kalde okklusionstræning. Katsu, hvad skal vi sige, specifikt udmærker sig med, at de har lidt smallere cuffs, og så arbejder de også med nogle teorier omkring, nogle underliggende fysiologiske teorier omkring de adaptationer, man ser, som jeg vil vurdere adskiller sig lidt fra anden forskning, der beskæftiger sig med okklusionstræning. Blandt andet så fremhæver Katsu meget det her hormonelle respons, som er en af de primære driver for blandt andet muskulær hypertrofi. Og hvad skal man sige, den teori, vi lægger os op af, er mere sådan en generel teori omkring muskulær udmattelse, hvor det dybest set bare handler om at få skabt høj grad af muskulær udmattelse, fordi så får man spænding over den enkelte muskelfiber. Og det er sidste ende det, via noget, der hedder mekanotransduktion, der driver stigning i muskelmasse. Så der er også nogle underliggende forklaringer, hvor de adskiller sig en lille smule. Men udover det, så ligger de under det samme, altså det vi kalder okklusionstræning. Og der er ikke blevet lavet sådan en direkte sammenligning mellem for eksempel Katsu og så et andet okklusionstræningsbrand. Så på den måde kan man ikke, kan det ikke svares, tror jeg, mere præcist end det. Men for egentlig lige at gribe det spørgsmål, så kommer vi faktisk til det næste slide, fordi det her, det var ligesom de fysiologiske mekanismer præsenteret konkret i et studie, hvor man kan se det i antallet af gentagelser og den totale træningstid, men vi kan også gå et lag dybere, og her bliver det måske lidt mere nice end nødvendigvis need to know. Men flowchartet her viser lidt mere dybdegående, hvad det er, der sker, når vi kobler en manchet på og påfører, hvad skal man sige, eller inducerer en reduceret blodforsyning. Altså den her
gradvise afklemning af det arterielle indløb, og derved også en hypoksi, altså en reduceret iltforsyning. Og så i sidste ende kan observere et hypotrofisk respons, altså observere en stigning i muskelmasse. Og der hvis vi tager den øverste teori, altså teorien omkring den muskulære udmattelse, så det der sker, når vi kobler en manchet på med et arbejde, det er, at vi tidligere beror på anaerob energiomsætning. Så vi vil have en øget produktion af en række metabolitter, restprodukter af anaerob energiomsætning, og så vil vi også have en reduceret clearing, fordi at manchetten jo er pumpet op, sådan at det venøse tilbageløb er lukket af. Og det vi blandt andet kan måle ved, det er en stigning i laktat, og en stigning i inorganisk fosfat, og så et fald i pH, som konsekvens af en opregulering af H+-ioner. Så vi får altså et mere forsuret miljø ude i ekstremiteten. Det har overordnet set to konsekvenser. Den ene konsekvens er, at man oplever en lokal celleopsvulmning, så presset på den enkelte cellevæg det stiger. Det gør det som resultat af, at når man har en opregulering af de her metabolitter, som ikke kan få lov at komme væk, så vil cellen begynde at trække væske ind for at udligne den forskel, der er i en koncentration over cellemembranen. Og når den så hiver væske ind, så stiger selve trykket og derved strækket på cellevæggen. Og det andet, der sker, det er, at vi har en tidligere rekruttering af vores større motoriske enheder. Det er sådan, at når vi laver et givet arbejde, så rekrutterer vi ud fra et størrelsesprincip. Så vi rekrutterer kun lige de antal af motoriske enheder, som der skal til for at udføre en given bevægelse eller løfte en given vægt. Og i takt med her accelereret af manchetten og okklusionen, i takt med at de mindre motoriske enheder, som bidrager tidligt i arbejdet, de udtrættes, så rekrutterer vi større motoriske enheder. Og typisk er det også sådan med de større motoriske enheder, de består i højere grad af type 2-fiber. Og det er interessant, fordi at type 2-fiber har et større vækstpotentiale, end en type 1-fiber har. Så det vil vi gerne have fat i. Så man kan sige samlet set omkring den her teori omkring muskulær udmattelse, det er, at vi har et øget stræk lokalt på cellevæggen. Vi har en accelereret muskulær udmattelse, som sikrer, at vi undervejs i arbejdet får et bidrag af, eller hvad skal vi sige, får rekrutteret alle motoriske enheder, og derved kommer alle muskelfiber, oplever en spænding over fiberen og får bidraget til arbejdet. Og det er det, der er afgørende, altså vi får det her stræk over den enkelte fiber. Det er det her signal, der er afgørende, det der hedder mekanotransduktion, altså et mekanisk signal, som kan omsættes til et kemisk signal, så vi får gang i en opregulering af nogle af vores, det vi kalder antikatabole og anabole signaleringsveje, så vi i sidste ende får sat gang i positiv proteinsyntese. Og den her teori, den er ikke specifik for okklusionstræning generelt, det er den, hvad skal man sige, den teori, der primært for understøttelse eller er underbygget i den videnskabelige litteratur. Altså det, at vi gerne vil lave noget træning, som i sidste ende sikrer, at der har været spænding over hver enkelte fiber, muskelfiber, det er der, hvor at signalet til muskulær hypertrofi det bliver maksimalt. Og så er der teorien omkring hormoner, jo i relation til det spørgsmål, der var lige før, hvor i hvert fald nogen fremhæver hormonteorien som værende vigtigere end andre. Der hvor, hvad skal man sige, i hvert fald sådan som jeg læser litteraturen i dag, så er der ingen tvivl om, at når vi kigger på okklusionstræning specifikt, så er der en opregulering af en række systemiske hormoner, blandt andet IGF-1 og GH, altså væksthormon. Det er også vist her med den grønne pil, det kan vi se, det sker, men de spikes, der er, de er relativt kortvarige og forbigående, og formentlig ikke store nok til, at det har en reel betydning for et hypertrofisk respons. Det troede man engang, men den teori er efterhånden skudt ned. Der hvor hormonerne er interessante, det er, som jeg sagde tidligere, det er blandt andet i forhold til senevævet, og det er faktisk også relevant i forhold til knoglemetabolisme. Og der er noget ny forskning på vej, som, hvad skal man sige, som gør, at de måske alligevel er interessante at beskæftige sig med. Men lige i forhold til specifikt til muskulær hypertrofi, så er de helt klart sekundære til spænding over den enkelte muskelfiber.
Og så er der en anden vækstfaktor, som i hvert fald nogle artikler, og det er derfor, den er fremhævet med en gul pil, som i hvert fald nogle artikler fremhæver, og det er en opregulering af en lokal vækstfaktor, der hedder Mechano Growth Factor. Og hvis som nogen påstår, bliver opreguleret, så er det interessant, fordi den er koblet til aktivering og spredning af satellitceller. Og satellitceller er jo kroppens stamcelle, som blandt andet kan udvikle sig eller specialisere sig til at være en muskelcellekerne. Og det er der i hvert fald nogle teorier om, at vi gerne vil have flere muskelcellekerner, for hvad skal man sige, at musklen kan blive ved med at vokse. Så det der hedder det myonukleare domæne. At der er kun et givende vækstpotentiale, i hvert fald nogle teorier går på, at der er kun et givende vækstpotentiale for en muskel, før der skal tilføjes nye muskelcellekerner. Og her er der i hvert fald noget tidlig forskning, blandt andet noget forskning nede fra Syddansk Universitet, som viste, at okklusionstræning potentielt kunne være meget potent til at få aktiveret de her satellitceller. Men når det er sagt, så den overvejende teori, som I skal forstå, hvis man er en, der går op i det, eller som vi skal lægge os op af, det er teorien omkring muskulær udmattelse, og så kan de systemiske hormoner være relevante i forhold til anden type væv, men altså ikke direkte relateret til muskelvæv. Ja, jeg håber, det var svar nok. Det er som sagt lidt mere nice end nødvendigvis need to know. Det næste punkt, som vi skal beskæftige os med, det er sikkerhed, kontraindikationer og patientcompliance. Det er jo et spørgsmål, som jeg også sagde indledningsvis, eller et emne, som vi altid får mange spørgsmål til. Og hvis vi kigger her på det første udsagn her, det er fra en oversigtsartikel tilbage fra 2018, igen med ham her, Steven Patterson, som første forfatter, altså en af dem her, som har bidraget rigtig meget til den forskning, vi har omkring okklusionstræning. Og det, de samler op her, Patterson og Brandner, i deres oversigtsartikel er, at de siger, in the light of the current research, we suggest that BFR training appears to be a safe mode of exercise, provided practitioners perform screening for key contraindications. We further suggest that the pressures used are individualized 40-80% LOP, eller det vi kalder AOP. LOP står for Limb Occlusion Pressure, og det er det samme som det her AOP, vi talte om tidligere. Så det de siger her, det er, at det ser ud til, at på baggrund af den litteratur, der var dengang, at okklusionstræning er en sikker træningsform, forudsat at practitioners, og det er jo så jer, altså den sundhedsprofessionelle eller faglige, screener for det, vi kan kalde nøglekontraindikationer, altså de væsentligste kontraindikationer. Og så foreslår de samtidig, at man bruger individualiseret tryk og arbejder i det her interval af 40-80% af ens totale okklusionstryk. Et nyere review fra 2023 her, faktisk relativt nyt, præciserer uddybende og måske også opsummerer meget godt, nogle af de huller, der stadigvæk er i forskningen omkring okklusionstræning. Og det de siger, lidt i tråd med Patterson og Brandner, det er, at current evidence suggests that BFR combined with low load exercises can improve muscle strength, cardiovascular endurance and functionality in patients with heart disease without requiring high intensity training. Så igen fremhæver de, jamen der er faktisk god evidens og understøttelse af, at okklusionstræning det er en effektiv træningsform, blandt andet også for patienter med hjertesygdomme, og den dækker i øvrigt også med andre sådan kardiovaskulære sygdomme. Så kunne man så have sagt however, eller det man så også skal tilføje, og det er jo så det her store men. Future studies are needed to determine appropriate indications for prescriptions in cardiovascular patients by extending the follow-up periods, enrolling larger sample sizes and using specific BFR exercise protocols for these patients. Så det ser altså ud til, at okklusionstræning er en effektiv træningsform, men vi mangler altså fortsat flere studier, som enroller, altså som inkluderer specifikke patientgrupper, altså særligt de her patientgrupper med kardiovaskulære sygdomme, hvor man kigger på dem over længere follow-up perioder. Man har større sample sizes, altså at man har større deltagelse,
og man udvikler mere specifikke okklusionstræningsprotokoller til netop den her type af patienter. Fordi meget af den forskning, der er lavet indtil nu på netop de her patientgrupper, der mange af de outcome-parametre, man kigger på, det er funktionsniveau, det er styrke, og det er muskelmasse, og så rapporterer man samtidig, om der er nogle bivirkninger, eller om træningen ligesom var feasible eller gennemførbar. Men man kigger måske ikke så specifikt på, det gør man i hvert fald ikke i så mange studier, specifikt på kardiovaskulære outputs. Og det er i høj grad noget, som vi stadigvæk mangler i den tilgængelige litteratur. Og det de så også peger på her i forhold til et screeningsværktøj, det er, it is important to recognize possible contraindications that should be considered with respect to vascular health. Så for eksempel coronary artery disease, unstable hypertension, hjertekarsygdom, ustabilt forhøjet blodtryk, post-surgical excess swelling, altså sådan det vi kan kalde overdrevne hævelse efter operation, eller medications known to increase blood clotting risk, altså hvis man tager en form for medicin, som øger risikoen for blodpropper. Therefore, proper screening prior to BFR exercise is required to reduce the risk of complications. Så de slutter altså også af med her at sige, ligesom Patterson og Brandner, at det er vigtigt, at vi har nogle screeningsværktøjer, som vi bruger særligt på nogle af de her patientgrupper, inden at vi i gang sætter okklusionstræning. Og derfor har jeg forsøgt, eller vi har forsøgt at opsamle det i to kategorier, det vi kalder absolute og relative kontraindikationer. Og det der er at sige til det er, at det er potentielle kontraindikationer, som er ikke bekræftede. Så det beror altså på et forsigtighedsprincip. Så de ting, jeg kommer til at præsentere nu, det er altså med det udgangspunkt, at vi endnu ikke har nok, tilgængelig videnskabelig litteratur til at kunne sige, om okklusionstræning er sikkert eller ej. Så det bliver altså sådan lidt oplæsning, eller lidt oppefra og ned. Vi kommer ikke til at gå direkte ind i de enkelte områder. Men de absolute kontraindikationer hedder sådan her, at hvis man kan svare ja til et eller flere følgende spørgsmål, så bør man ikke udføre okklusionstræning. Og under de absolute kontraindikationer ligger, at man er genetisk disponeret for en række koaguleringssygdomme. Hvis man lider af ubehandlet forhøjet blodtryk med et systolisk blodtryk på over 140, lider af dyb venetrombose, pulmonær emboli eller hjertefejl, altså en blodprop ud i kroppen, i lungen eller hjertefejl. Hvis man lider af eller har lidt af apopleksi, som blødning i hjernen, andre perifere kredsløbssygdomme, graviditet, lider du eller har lidt af arterielle eller venøse sygdomme, altså, og det ved jeg godt, det er jo en bred paraply, men det er nogle gange der, hvor vi er. Og så om man tager medicin, der øger risikoen for blodpropper, eller man observerer man kan sige det, vi kalder overdreven postoperativ hævelse. Altså her er jo en hævelse, som er ud over det forventelige, eller ud over det normale. For at, og så runder vi bare lidt den af der. Så det er altså de absolutte kontraindikationer. Og som jeg så sagde, inden vi kom til dem, så er der jo allerede studier nu, som viser, at okklusionstræning kan være rigtig effektiv til nogle af de her patientgrupper. Vi har altså bare ikke nok studier endnu til at kunne gå ud og sige, at det er sikkert at have nogle klare guidelines omkring det. Men et af de studier, jeg godt kunne tænke mig at præsentere, det er et studie fra en dansk forskningsgruppe, også omkring Aarhus Universitet, hvor man har lavet okklusionstræning med kroniske hjertepatienter i det, der hedder funktionsniveau 1-3 ud af 4. Dem har man haft inddelt i 3 grupper. De har enten lavet okklusionstræning, eller så har de lavet det, der hedder iskemisk prækonditionering, eller så har de bare fungeret som en kontrolgruppe. De har trænet de 2 af grupperne, altså okklusionstræningsgruppen og dem, som har lavet iskemisk prækonditionering, de har trænet 3 gange ugentligt i 6 uger. Okklusionstræningsprotokollen har lavet okklusionstræning som 4 gange selvopfattet, eller 4 sæt til selvopfattet koncentrisk udmattelse i bilateral knæekstension. De har altså siddet og lavet knæekstension begge ben samtidig. Og dem, der har lavet det her iskemisk prækonditionering, de har lavet passiv okklusion 4 gange 5 minutter på underekstremiteten med 5 minutters pause imellem. Og det er altså med de her alle sammen kroniske hjertepatienter. Og det de finder her, dels så havde de en række funktions- og styrkemål. Blandt andet så finder de ved en 6 minutters gangtest, at den eneste gruppe, der har forbedret sig
fra baseline til efter træning. Det er den okklusionsbaserede gruppe, eller den gruppe, der laver okklusionstræning. Den eneste gruppe, der forbedrer isometrisk styrkemål og dynamisk styrkemål, det er den gruppe, der laver okklusionstræning, og så den eneste gruppe, der har en forbedring og her er en forbedring i Quality of Life score, en lavere score, det er gruppen, der laver okklusionstræning. Og de forbedrer faktisk deres Quality of Life score med 6,3 point, og det er et klinisk relevant fund, da dårlig quality of life er associeret med øget risiko for hospitalsindlæggelse og dødelighed hos den her type af patienter. Og så måske vigtigst af alt i forhold til kontraindikationsdelen og de registrerede bivirkninger, så fandt de, at okklusionstræning var det, de kalder well tolerated by patients. Så det var altså veltolereret, og compliance til træningen var 100%, så man havde altså en 100% træningstilstedeværelse uden alvorlige bivirkninger relateret til okklusionstræning. Så der begynder altså at komme nogle studier, der viser, at okklusionstræning faktisk fungerer rigtig godt hos de her patienter, men vi mangler flere studier endnu til, at vi entydigt kan gå ud og anbefale det. Går vi fra de absolutte kontraindikationer til de relative kontraindikationer, så forholder det sig sådan, at såfremt en patient kan svare ja til et eller flere spørgsmål, så bør man overveje at konsultere sin læge inden påbegyndelsen af okklusionstræning. Og så ved jeg godt, at så er der nogen, der sidder og smiler lige nu, fordi man tænker, jamen hvis man går ned til lægen, og så sådan lige kort præsenterer, hvad okklusionstræning er, og det er en manchet på, og afklemning af blodflow, så sidder der en hel masse læger, som ikke ved, hvad okklusionstræning er, og så er der en masse røde flag, og så siger de nej. Men forstået på den måde, at I bør jo overveje at konsultere om ikke andet sådan sundhedsfagligt personale eller en læge, som måske har forstand på okklusionstræning, inden at man går i gang. Og her er de relative kontraindikationer, at hvis man lider af neurologiske skader eller sygdomme, f.eks. neuropati, det kan være, at man har altså man er påvirket af at opfatte eller mærke hvad skal man sige, det her okklusionsstimuli eller det tryk, hvis man lider af ubehandlet diabetes, hvis man har det, vi kalder implantater på nogle af de anatomiske steder, hvor okklusionsudstyret bliver monteret. Og her snakker vi altså anatomiske implantater, altså et implantat, som vil være tilsvarende et brystimplantat, men bare for eksempel på armen eller på benet. Og hvis man har smerter i lyske eller underbenet uden en klar diagnose, som kan være et tegn på en blodprop, så skal det i hvert fald afdækkes først. Så er det altså de relative kontraindikationer. Ja. Ja. Til det at sige, så er det jo sådan, både i forhold til de absolutte og det relative, sådan en relativt hurtig gennemgang af hvad skal man sige, opsummering af de guidelines, som der er. Det er ligesom formatet her, det er ligesom, det tillader, det er så dybt vi kan gå i det, men det er selvfølgelig noget af det, vi bruger mere tid på, når vi blandt andet holder kurser, men altså er man sådan overordnet med på de absolutte og relative kontraindikationer og sørger for at screene for det, så er man godt stillet, inden man går i gang med okklusionstræning. Det sidste punkt her, det var jo ud over sikkerhed og kontraindikationer, det var patient compliance. Og det er egentlig bare lige for at nå omkring og fornævne, at okklusionstræning, det kan være både ret anstrengende og ubehageligt, når man prøver det, og især første gang. Så derfor så giver det god mening, at man laver en gradvis introduktion af okklusionstræning for en patient, eller en borger, eller en sportsudøver, for at få en optimal compliance. Og det er der faktisk ikke et studie, der har kigget specifikt på, men et studie her, jeg har med, det er ret interessant i relation til det. Her har man sat nogle unge mænd til at lave henholdsvis tung knæekstensortræning ved 85% af en af dem, eller lavintens okklusionsbaseret styrketræning ved 20% af en af dem. Og så har man bedt dem over 6 træningssessioner at rate henholdsvis deres perceived exertion, altså anstrengelsesgraden, eller en pain score. Og anstrengelsesgraden, der ser vi, at hos okklusionstræningsgruppen efter første session, så scorer de cirka 7,5 på en score fra 0 til 10. Det vil altså sige, at det er relativt anstrengende, men det er faktisk mindre anstrengende sammenlignet med dem, som laver den tunge styrketræning. Kigger vi på pain-scoren, det er specifikt den smerte, som deltagerne i forsøget de oplever,
der hvor manchetten sidder, eller der hvor musklen arbejder, altså specifikt for quadriceps-muskulaturen. Og der ser vi billedet af en lille smule omvendt. Hos okklusionstræningsgruppen, der scorer de ved første session over 8, så det er altså det vi kan kalde altså sådan relativt, det er ret smertefuldt, det gør i hvert fald ondt, og for en score fra 0 til 10, så er 8 ret højt. Og der kan vi se, at dem, som laver tung træning, de scorer cirka 6. Men fælles for både anstrengelsesniveauet og for smerte, den smerte, som man oplever, så er der et signifikant fald i løbet af de første 6 træningssessioner. Og det taler jo ind i, at vi laver en form for gradvis introduktion, at vi ikke bare moser fuld på med den hårdeste protokol til at starte med, men at vi laver en gradvis indkøring for at optimere compliance hos patienterne. Og det har vi et helt konkret bud på i relation til faktisk specifikt til det studie her. Så vi anbefaler, at man bruger hos nye brugere og ikke træningsvante, at man bruger en introduktionsprotokol, hvor man starter første session ud med 20, 10 gentagelser, og så progrederer man først i sæt og efterfølgende i gentagelser, sådan at man til sidst i 6. session er op og kører den fulde protokol 30 og 3 gange 15. Og det, ja, nu er det bare fordi, der er nogen, der rejser hånden op. Det er, det er sådan set vores budskab. Altså for at optimere compliance, så lave en gradvis introduktion. Jo, jeg tænker i forlængelse af noget af det, I allerede gør, jer som arbejder med patienter eller med sportsfolk, altså når man introducerer nye programmer eller nye øvelser, så bruger man også nogle gange til at introducere folk til de nye øvelser eller til en ny træningsform. Så et eller andet sted ud fra samme princip, tænk det ind, at vi laver en gradvis introduktion. Jeg kan se, at Louise rækker hånden op, og jeg tænker, hvis du har et spørgsmål, så kan du bare skrive det ind i Q&A, så skal jeg nok forsøge at svare på det. Det kunne også være, at det bare var en fejl. Yes. Det sidste, vi skal nå omkring, og jeg kan se, at vi når det ikke helt til 2015, så hvis man har en bagkant, så må man jo se det efterfølgende i en offline, men det sidste, vi skal nå omkring, inden vi skal snakke lidt cases til allersidst, det er det individuelle okklusionstryk. Og ser lige et spørgsmål her. Det tager vi faktisk lige med det samme. Der er et spørgsmål her. Møder I nogle specifikke medicintyper i forbindelse med operationer, der gør, at I vil forsinke at starte BFR tidligt efter operationen? Der vil jeg sige, det er lidt udover den viden, jeg har specifikt til det område. Så der vil jeg nok jeg kan prøve at række ud i mit netværk hos nogle af de læger og fysioterapeuter, som står for den hele tidlige genoptræning. Det er jo ikke typisk noget, vi selv er involveret så meget i. Så det kan jeg ikke svare specifikt på. Jeg ved, at der er et af de studier, man har lavet med, med hjertepatienter, hvor man bruger warfarin, som jeg husker det, sådan en antikoagulant lige efter operationen, og den bruger man samtidig med okklusionstræning, uden at det anses som værende kontraindiceret. Så det er nok det nærmeste svar, jeg kan komme på det. Mere specifikt kan jeg ikke svare på det, men det kan jeg prøve at undersøge, så kan jeg prøve at følge op med det i et skriftligt svar. Ja, det fik vi lige rundet af der, men så lad os fortsætte til det individuelle okklusionstryk. Og det individuelle okklusionstryk, det er altså det nødvendige manchettryk, der skal til for, at vi har den her fuldstændige afklemning af det arterielle indløb. Og det er altså på baggrund af det tryk, vi finder der, at vi afgør, hvad det vores træningstryk skal være. Så AOP, for lige at samle op på det, altså det står for Arterial Occlusion Pressure. Og hvis nogen af jer læser originallitteratur, så møder I også det begreb, der hedder Limb Occlusion Pressure. Og det er 2 begreber for det samme. Det er altså det tryk, der skal til, for at vi har en 100% afklemning af det arterielle indløb. Når vi så laver okklusionstræning, så kombinerer vi jo enten den passive træningsform, den meget lavintense træning, aerobe træningsformer eller lavintens styrketræning ved 40-80% af vores AOP. Så vi har så et relativt, stort trykspænd, som vi kan arbejde indenfor.
Og det giver os mulighed for at arbejde med det, vi kalder ligesom et load pressure continuum. Så hvis man arbejder med en meget lavintens træningsform, så vil man typisk skrue op for trykket. Og arbejder vi med en mere højintens træningsform, så kan vi skrue ned på trykket. Så på den måde, så kan man altså bruge, hvis vi har det individets tryk, så kan man bruge den viden til at enten decelerere eller accelerere den muskulære udmattelse under den øvelse, som vedkommende laver, ved ligesom at arbejde inden for det her interval her. AOP giver os også den mulighed med det individuelt tilpassede manchettryk, at vi kan minimere risikoen for det perifære nervetryk. Det her det er særligt sat op imod, hvis man bruger praktisk okklusionstræning eller bruger stropper. Der er en tendens til, dels er de praktiske stropper ofte smalle. Der findes også brede praktiske stropper, men ofte smallere, og så er der også en tendens til, at vi afklemmer for hårdt. Så vi kan minimere risikoen for et perifært nervetryk ved at have det individuelle tryk, minimere risikoen for vaskulære komplikationer. Så kan vi også mindske ubehaget, og det er jo lidt i relation til de slides, vi kiggede på før i forhold til compliance, at vi er jo ikke interesseret i at arbejde med et tryk, der er højere end nødvendigt. Så vi vil gerne ned på så lavt et tryk som muligt, som stadigvæk giver den optimale træningseffekt. Skruer vi trykket op derfra, så øger vi egentlig bare ubehaget. Og så kan man sige, vigtigst af alt, så kan det selvfølgelig tillade en mere præcis journalføring, at vi har målt det individuelle okklusionstryk. Og et spørgsmål i relation til det, og nu kan jeg se, nu går tiden lidt over, så der må man bare blive hængende så godt som man kan. Hvordan ved du, at du har den fuldstændige afklemning? Godt spørgsmål. Det er en af de ting, som vi arbejder med på vores kurser, som vi sådan praktisk oplærer folk i. Den metode, som vi bruger, det er med hjælp fra en vaskulær doppler, altså en håndholdt doppler. Det man konkret gør, det er, og det kan man se på billedet her, det er, at man har patienten, hvis vi bare tager setting her, patienten, som selv sidder med pumpen, og har manchetten i det her tilfælde sat på benet, og så har man i det her tilfælde, i den her setting, jo så en fysioterapeut, som har dobbleren. Man kan måske lige fornemme proben hernede, og så koblet til den her doppler her, som finder pulseringen via en arterie. Når vi gør det på underekstremiteten, så gør vi det typisk via arterie tibialis posterior, så man lokaliserer simpelthen den typisk med palpering, og så finder man efterfølgende pulseringen med proben, og så derfra, når man har fundet tryk, så laver man en kontrolleret afklemning, indtil man ikke længere har nogen pulsering. Og så aflæser man trykket, og det er så det tryk, sådan lidt kort fortalt, det er så det tryk, der er 100% AOP, altså fuldstændig afklemning. I praksis så er det en god idé, at man gør det her et par gange, for at være sikker på, at man har fundet det korrekte tryk, men når man først har bestemt det 100% arterielle okklusionstryk, så er det altså ikke noget, man skal gøre hver gang, inden man skal træne. Det er noget, man gør første gang, og så medmindre at patienten oplever stor grad af atrofi eller hypotrofi, så er det tryk nogenlunde konstant, som det ikke er sådan, man skal inden hver træning skal finde trykket forfra. Det bestemmer man første gang, og så er det det, man arbejder ud fra. Og i relation til det er der så et spørgsmål, om man skal have en doppler for at kunne bestemme det. En doppler er en metode at bruge, ja, men man kan også bruge ultralydsudstyr. Der har også været enkelte studier, som har forsøgt at bruge pulsoximeter. Det har vist sig nogenlunde brugbart på overekstremiteten, og ikke rigtig brugbart på underekstremiteten. Men vi anbefaler, at man bruger, hvis ikke man har adgang til ultralydsudstyr, så anbefaler vi, at man bruger en doppler. Og der bliver også spurgt, om det er noget, der indgår altså i vores produkt. Det er ikke et produkt, vi udvikler, men det er et produkt, som vi videresælger, så det er noget, man godt kan købe, ja. Men ellers, så hvis man har adgang til ultralydsudstyr, så kan man også bruge det. Og de to metoder er jo et valideret op af hinanden. Dobbleren er valideret op imod ultralydsmålinger. Så er der et spørgsmål her, om det udelukkende er ekstremiteterne, der får gavn af okklusionstræning, eller kan for eksempel skulderen
eller ballemusklen også have gavn af det. Og det spørgsmål, det vil jeg gerne lige tage til sidst. Altså det er det, vi kalder den proximale effekt af okklusionstræning. Altså effekten af træning over manchettens placering. Så det gemmer vi lige til sidst. Men altså, for lige at lukke det arterielle okklusionstryk af, så anbefaler man også i litteraturen, at den her metode gør man første gang, man skal i gang med okklusionstræning. Især, hvad skal man sige, når det handler om det her med at træne eller have ansvaret for andre patienter. Ja. Og så kommer vi til det sidste i dag, som er lidt cases, og faktisk inden at vi har nogle cases, som jeg gerne vil præsentere, så har vi lige et enkelt studie, som jeg har valgt at tage med, fordi at jeg synes, det her studie egentlig indkapsler meget godt hele essensen af okklusionstræning, og hvordan, og det er jo mit budskab til jer, hvordan man tænker okklusionstræning ind, hvis man sidder som sundhedsprofessionel og arbejder med genoptræningsplaner, hvordan man tænker det ind i sine eksisterende genoptræningsprotokoller. Studiet her, det er et 12 ugers progressivt styrketræningsstudie efter rekonstruktion af forreste korsbånd med bone-to-bone patellagraft. Det man konkret gør i studiet her, det er, at man udvælger 8 øvelser, som som er en del af begge gruppers genoptræningsprotokoller, men så bliver lavet henholdsvis med og uden okklusion. Man har 2 grupper. Man har en eksperimentel gruppe. Det er dem, som har de her 8 udvalgte øvelser under okklusion. Dem er der 17 i. Og så har man kontrolgruppen, altså de laver de samme 8 øvelser med samme intensitet og antal af gentagelser, men uden okklusion. Træningen hos gruppen, der lavede okklusion, var ved 80% af arterielt okklusionstryk. Så de har altså fået målt det individuelle tryk, og så træner de hver især ved 80% AOP. Og det, som man finder efter de her 12 ugers follow-up, det første, at man kigger på, det er lean mass for hele benet, og så bagefter lean mass specifikt for låret. Og der kan vi se, at når vi sammenligner de 2 grupper, okklusionstræningsgruppen med kontrol, så er der et signifikant fald i lean mass i hele ekstremiteten for kontrolgruppen efter de første 6 uger. Det fald er stadigvæk signifikant forskellig. Undskyld, nu kommer jeg til at trykke på rullemusen. Det er stadigvæk signifikant forskelligt for okklusionstræningsgruppen med uge 12, selvom de begynder at gå frem. Men altså et signifikant større fald end okklusionstræningsgruppen. Kigger man specifikt for okklusionsgruppen, så ser vi faktisk, at de ved uge 6 og uge 12 har været i stand til at bevare muskelmassen målt på hele benet fra tidspunktet ved præoperativt tidspunkt, altså før operationen, og så til 12 uger efter. Det er altså rapporteret på hele benet. Kigger man også specifikt, så er de også kigget specifikt for låret, og der er tendensen den samme. Altså et signifikant fald for kontrolgruppen, og også signifikant større end okklusionstræningsgruppen efter 6 uger, og de er stadigvæk signifikant forskellige efter 12 uger. Specifikt for låret kan vi også se, at der er en tilbagegang for okklusionstræningsgruppen, men når vi når ud til uge 12, så er de faktisk tilbage på baseline-niveau. En ting er jo, hvis vi kigger på muskelmassen, det er jo ikke interessant, hvis det ikke også i sidste ende resulterer i forbedret styrke eller funktionsmål. Så det man også har kigget på i studiet her, det er deres return to activity, tiden fra operationstidspunktet til at kirurgen har clearet dem til, at de kan påbegynde deres idrætsgren igen. Det er altså ikke tilbage til konkurrence, men til at de kan begynde på deres sportsgren igen. Det kunne man lave på en subgruppe eller en subpopulation af de her grupper. Så hos dem, som lavede okklusion, 12 ud af de her 17 i okklusionstræningsgruppen, de skulle tilbage til noget sport, og for kontrolgruppen var det 10 ud af de 15. Og der ser de en signifikant forskel i den her clearingstid til, hvornår de må begynde at deltage i deres sport igen. Cirka 6,5 måneder for okklusionstræningsgruppen, og 8,3 måneder for kontrolgruppen. Og der kan I se herovre i tabellen til højre, hvilke sportsgrene det fordeler sig over. Dem, som var recreational athletes,
Det var nogen, som skulle tilbage, og de havde ikke en specifik sportsgren, de skulle tilbage til, men de var sportsaktive minimum 3 dage i ugen. Så øh, det, at vi kan se, at okklusionstræning beskytter mod tabet af muskelmasse, gør faktisk også, eller afstedkommer også på den lange bane, at der faktisk er en hurtigere return to activity hos okklusionstræningsgruppen. Den gennemsnitlige follow-up-tid i studiet her er 2,3 år, og der blev ikke indrapporteret, nu tabte jeg lige tråden, eller tabte lige ordet, der blev ikke indrapporteret reruptur af forreste korsbånd, så det, at de er hurtigere i gang, fører altså ikke til en højere andel, eller flere, der oplever en efterfølgende reruptur af forreste korsbånd. Og det sidste, jeg har med fra studiet her, også ret interessant, og det er jo lidt i relation til, hvis vi tænker tilbage på flowchartet, teorien omkring den muskulære udmattelse, og teorien omkring det hormonelle, systemiske hormonelle respons. Fordi det, man også målte på her, det var knoglemassen, specifikt for femur, men også for hele benet. Og her ser man, at bevarelsen af knoglemasse er størst hos gruppen, der laver okklusionstræning. Og en af de forklaringer, man blandt andet har, det er trykket inde i medulla spinalis, altså inde i selve knoglemarven, er øget, og så kobler man også det her, eller så kobler man også stigning i væksthormoner IGF til at potentielt at kunne have betydning for knoglemetabolismen. Så det her det er et område, som man ikke ved så meget om endnu, men er et interessant område, som vi forhåbentlig kun ved mere om de kommende år. Men ja, jeg synes, det var et interessant sidefund, som er værd også at rapportere her. Og den forskel, der var imellem de to grupper specifikt på knoglemasse. Og til sidst her, ikke fordi at vi kommer til at gå det slavisk igennem, men så kan I se her, hvilke 8 øvelser, som de to grupper har lavet henholdsvis med og uden okklusion. Okklusionstræningen er startet efter den første uge, det vil sige, at uge 1 efter operationen var der ingen okklusion, men fælles genoptræningsprogram, og så har de altså kørt øvelserne her fra uge 2 af, startende med quadriceps kontraktion, close chain knee extensions, og så ellers en progression af øvelser her, som I kan se både på billeder, og som også er oplistet her ned over de forskellige uger. Yes, tiden går, så det sidste vi skal igennem her, det er en kort præsentation af cases. Det tager ikke så lang tid, men med udgangspunkt i de forskellige faser af okklusionstræning, for eksempel i en genoptræningsfase. Og det første eksempel her, det er en okklusionstræning, som er lavet i 3 dage post-op ACL-rekonstruktion, her i form af en quadriceps kontraktion, hvor vedkommende her sidder og trykker knæet ned i en bold. Altså et eksempel på det, vi kalder passiv eller very low load okklusionstræning. I den her fase, der ser vi også en præoperativ okklusionstræning. Casen her er 14 dage efter skade. Vedkommende fik en meget, meget alvorlig knæskade med patellaluxation, overrevet ACL, MCL og PCL. Hun skulle altså i gang med præoperativ styrketræning, før at man kunne lave rekonstruktion af ACL og af PCL. Så et andet eksempel på tidlig brug af okklusionstræning med meget, meget lav belastning. Eksemplet her, okklusionstræning 3 uger post akillesseneruptur, hvor vedkommende er i sådan en walkerstøvle og laver synergistræning. Nogle af de øvelser, som vi bruger meget af hofteflektion, abduktion, adduktion og hyperekstension. Og hvis man ikke kan lave noget form for volontær kontraktion, så er der i hvert fald en mulighed for at koble neuromuskulær elektrisk stimulering på okklusion. Også her specifikt for fase 1, altså en tidlig genoptræning, eller en fase, der kræver kraftig aflastning eller immobilisering. Og der har vi faktisk en lille case med, som jeg gerne vil præsentere. En håndboldspiller, som jeg har arbejdet sammen med,
som i løbet af sidste sæson fik konstateret brudskade, og han får så lavet knæartroskopi for fjernelsen af ødelagt bruskvæv, og så sådan en mikrofraktureringsteknik, hvor man borer op i femur, for at se, om man kan få sat gang i nydannelsen af bruskvæv. Det er en ret omfattende operation, så her må man overhovedet ikke støtte eller være vægtbærende de første 6 uger efter operationen. Så hans primære træning i den fase var okklusion og neuromuskulær elektrisk stimulering. Ved 4 uger efter operationstidspunktet var der en låromkreds, forskel i låromkreds på 2 cm, mål 10 cm proximalt for patella, og en lægomkreds forskel på 1 cm. Og det er, vil jeg sige, ham her, han var også meget dedikeret, og vi snakker okklusionstræning dagligt, elektrisk stimulering dagligt eller hver anden dag, meget dedikeret med sin træning, men altså meget, meget, synes jeg. Det er jo bare en case, og det er jo bare noget, vi kan få noget inspiration i, men altså nogle meget flotte resultater, altså efter en type operation, som kræver så kraftig aflastning, som den han har været igennem her. Og nogle af de ting, som han lavede blandt andet cykling, præoperativt. Så inden operationstidspunktet kan det være en god idé at komme i gang med okklusionstræning, for det betyder, at vi er tilvænnet til det, og dermed kan sætte ind med en mere intensiv mængde af okklusionstræning umiddelbart efter operationstidspunktet. Og så noget af det, han lavede meget her, var en serie af hofteøvelser, flektion, hyperekstension og abduktion. Bevæger vi os over i fase 2, vi springer lidt hurtigt til det, der er ikke så meget at sige til det, så er det jo, vi er oppe i den her kontinuerlige arbejde, typisk i form af ergometerarbejde. Det kunne fx være, den starter ikke her, i form af cykel- eller gangtræning. Selv bruger vi rigtig meget cykelarbejde. Cyklen er jo nem at indstille i forhold til knæets bevægeudslag, og også i forhold til den belastning, som vi arbejder med. Og ellers, når vi er oppe i fase 3, så er det jo, vi er oppe og arbejde med lavintens styrketræning i kombination med okklusion, altså de her typisk 20-40% af en maksimal gentagelse. Og her arbejder vi både unilateralt og bilateralt i maskiner og vægtbærende. Så nogle forskellige eksempler på det. Stående calf raises, unilateral benpres, etbens leg curl. Det kunne også være et ball leg curl med hoften nede og oppe. Og det kunne også være et par OE-eksempler. For eksempel her. En basketspiller, som vi har arbejdet med. Fraktur af 5. metacarp, altså den mellemhåndsknoglen ude under lillefingeren. Som her har hånden i en skinne. Så ham kunne vi koble til et kabeltræk og lave noget biceps curl og noget skulderpres. Altså nogle eksempler på måder, vi kan koble okklusionen på. Og så kommer vi til det sidste punkt af cases, og det er i form af okklusionstræning til præstationsoptimering, så det ligger også lidt i forlængelse af det spørgsmål, som vi fik tidligere, som jeg lovede at vende tilbage til. Her specifikt er det en basketballspiller, som jeg arbejder med, som i løbet af sidste sæson havde springerknæ. Her defineret vel, som vi kan kalde en form for kronisk springerknæ i mere end 3 måneder. Og det betyder, at vi i løbet af sæsonen nogle gange har behov for aflastning, både for højintense løb og spring, og også højintens styrketræning i løbet af et tæt kampprogram. Og der har okklusionstræning vist sig, blandt andet noget forskning af en forsker, der hedder Luke Hughes fra Storbritannien, at okklusionstræning kan have sådan en akut analgesisk effekt, altså en smertelindrende effekt, så vi kan bruge blandt andet okklusionen som en form for opvarmningsstimuli, altså hos for eksempel ham her, som har smerter i knæet, så vi kan lave noget okklusionstræning, inden vi skal lave det mere højintense arbejde, for eksempel deltagelse i en basketballtræning. Og så er der også den her potentielle forbedring af senevævet, som noget forskning begynder at pege på nu. Både i form af, nogle af jer har måske stødt på det her case-studie, som Sebastian Skovlund og Christian Coupé har været forfattere på. Det var det, jeg nævnte indledningsvis, men også noget forskning nede fra en tysk forskningsgruppe ved en fyr, der hedder Christoph Sendner, som også har nogle ret interessante fund i forhold til senevævets adaptation, og hvordan det positivt responderer til okklusionstræning. Så med den her form for træning hos ham her basketspilleren, så kan vi ligesom slå 2 fluer med et smæk. Vi kan lave ligesom en akut smertehåndtering, inden han skal lave noget mere højintenst baskettræning, eller måske
anden form for fysisk træning, og så har vi også en potentiel forbedring af senemædet. Så når vi kører det som en opvarmningsmodalitet, så lavede vi submaksimalt arbejde, en serie af 6 til 10 minutter. Det kan være i sådan en serie af walking slides, altså for også at gøre det en lille smule basketspecifikt, altså nogle basketbevægelser, air squats, og så laver han lidt walking slides tilbage igen lige om lidt. Hvis vi ellers skal få ham færdig med sine 15 air squats, walking slides tilbage, sådan en half court i basket, så det er knap 15 meter. Og så har han lidt pause, hvor vi beholder manchetterne på, hvor han går ned på den anden side af banen som sådan et active rest. Men vi kunne også vælge at bruge det som en form for erstatningstræning, det vil sige, og det går lidt på det spørgsmål, der var tidligere, altså kan man også bruge det som en form for aerobt eller anaerobt træningsstimuli. Vi kunne godt gå ind og bruge det her som et submaksimalt arbejde, så vil vi lave nogle flere serier. Så hvis nu vedkommende her, han ikke skulle være med i baskettræningen, så kunne vi lave det, man vil kategorisere som sådan en form for buffer eller kapacitetstræning, hvor at vi laver typisk 2 til 3 arbejdsbouts af nogle basketspecifikke bevægelser, men i en lavintens form, altså for eksempel her i form af slides, eller noget gang med stor knæflektion, for specifikt at arbejde med, hvad skal man sige, den både anaerob energiomsætning, men også at kunne blive ved med at arbejde, hvad skal man sige, sådan en form for anaerob kapacitetstræning, altså arbejde under besværede arbejdsforhold. Altså, jeg kan ikke lide at bruge det her ord under sådan et forsuret miljø, men det er jo reelt set det, der sker. Altså, vi arbejder under et større metabolisk stress og under en lavere pH-værdi. Det er blandt andet også en træningsform, som nogle af badmintonspillerne over på centertræning, altså nogle af de badmintonspillere, som er inde omkring landsholdet, bruger som supplement til deres hvad skal man sige, anaerobe konditionstræning. Altså så arbejder de sådan med lavintense specifikke badmintonbevægelser under okklusion for ligesom at arbejde med den her bufferkapacitet. Ja, så det kunne være en anden måde, man kunne gribe det an på også i forhold til præstationsoptimering. Og så er vi faktisk ved at være nået til vejs ende. Kun gået lidt over tid, det beklager jeg. Men for at opsummere take home for webinaret her i dag, så skal man forstå okklusionstræning som en genoptræningsmodalitet eller ved belastningsrestriktioner, som er særlig relevant for personer, som ikke kan tolerere træning med tung belastning. Så som vi har været igennem, altså når man arbejder med patienter eller med sportsfolk, som er i kortere eller længere perioder ikke kan træne med høj intensitet eller med tung belastning, så er okklusionstræning et rigtig, rigtig godt træningsalternativ. Og til allersidst, så kommer der lige lidt skamløse reklamer, og så skal jeg nok følge op på nogle spørgsmål. Hvis man er interesseret i at lære lidt mere omkring okklut og okklusionstræning, så kan jeg bare henvise til vores hjemmeside. En rabatkode tilbyder vi også her i forbindelse med kurset Webinar 10. Den udløser 10% rabat på vores webshop frem til den 17. oktober. Men ellers så gå ind på vores hjemmeside, hvis man vil læse lidt mere omkring okklusionstræning. Vi har også et Knowledge Lab, hvor vi har lavet nogle blogindlæg og lidt artikler, hvor vi skriver omkring okklusionstræning. Og ellers så kan man også følge os på vores Instagram eller vores Facebook. Og så tilbyder vi jo kurser ude af huset, hvis det er noget, man er interesseret i, og det skal jeg nok følge lidt mere op i en e-mail. Og så ved jeg også, at der er nogen fra Norge og Sverige, som sidder og lytter med, og i forhold til udstyr her, så henviser vi til vores norske og svenske samarbejdspartner AlphaCare. Ja. Og det tror jeg var det, jeg vil sige. Og så var der et par spørgsmål, som jeg tænker, vi allerede kan tage nu. Og det første spørgsmål, det går en eller anden sted lidt i forlængelsen af det her præstationsoptimering, som vi sluttede af med at snakke om. Og spørgsmålet er, jeg har læst et studie, der øgede den aerobe kapacitet med op mod 9%. Protokol på romaskine, hvor man rodede med lav intensitet under 2 millimol laktat 3 gange i ugen i 2 gange 10 minutter med 10 minutters pause.
Det første, de faktisk observerede, det var jo faktisk, at de observerede en øgning i den aerobe effekt, så det var faktisk en effekt, der var på det sådan centrale system, og ikke det perifære, sådan som jeg husker det med det her RO-studie her. Men det er rigtigt, at der er nogle studier, som berører emnet omkring aerob effekt og aerob kapacitet. Jeg tror generelt vil jeg stille mig lidt forbeholdende over for okklusionstræningens evne til at forbedre den aerobe effekt, altså inducere forbedringer i det centrale kredsløb, hjerte-lunge-kredsløbet, mest af alt fordi, at den aerobe træning, vi vil lave i kombination med okklusion, vil være relativt lavintens. Så hvis man begynder at flytte noget af sin højintense aerobe træning over i en okklusionsbaseret træningsform, så vil jeg nok være bekymret for, at man potentielt vil have en tilbagegang. Så jeg har godt læst studiet her med de her roer, men jeg vil, og det er jo et fund, de har fundet, men når man kigger på de opsamlingsstudier, der er, så synes jeg ikke, det er entydigt, at okklusionstræning fører til centrale adaptationer, altså når vi kigger på hjerte-lunge-kredsløbet her, altså i form af den maksimale iltoptagelse. Der hvor at okklusionstræning for mig er relevant i forhold til den aerobe præstationsevne, det er i form af den aerobe kapacitet, eller den her sådan bufferkapacitet den her bufferkapacitet i forhold til det anaerobe arbejde, som jeg snakker om i forhold til i forhold til for eksempel basketballspillere eller badmintonspillere. Der hvor det er interessant i forhold til den aerobe kapacitet for mig, det er det vi blandt andet ved, det er, at der er en vækstfaktor, der hedder VEGF, som bliver opreguleret. Det står for Vascular Endothelial Growth Factor, og VEGF opreguleres blandt andet som resultat af hypoxi, altså den her registrerede lavere iltniveau, og så et øget stræk på karvæggen. Og VEGF er koblet til nydannelsen af kar, altså det vi kalder angiogenese. Så der hvor jeg tænker, at okklusionstræning kunne have relevans i forhold til den aerobe præcision, det er, at det potentielt kan understøtte nydannelsen af kar, og derved de her perifære kardiovaskulære adaptationer, som vi er interesseret i, især for, udholdenhedsidrætsgrenen. Og jeg synes også intuitivt, det giver god mening, at det kan være et stimuli, vi kan observere, fordi at hvis kroppen observerer eller opfanger, jamen vi har svært ved at transportere ilt ud til den arbejdende muskel. Der er stort tryk i de kar, stort tryk i de perifære kar, så reagerer den ved at danne nye kar, simpelthen for at gøre vejnettet ud til den muskel, der mangler ilt, gør det vejnet større. Det sidste her, det er lidt mere teoretisk spekulativt, end det egentlig er velunderbygget, men der hvor jeg kan se måske det største potentiale i forhold til det aerobe arbejde, det er mere i forhold til de perifære adaptationer, end de centrale. Det er nok sådan, at jeg vil stille mig. Så står der om okklusionstræning kan fjerne DOMS. Nej, det kan okklusionstræning ikke. Okklusionstræning kan føre til DOMS, ligesom at tung styrketræning kan. Det vi sådan observerer i den praksis, hvor vi arbejder, det er, at når man er vant til okklusionstræning, så ser det ikke ud til, at DOMS-responset er lige så stort, som hvis man laver hård udmattende tung styrketræning. Men for nye, der skal i gang, og det er jo et andet argument for at tænke træningscompliance ind, altså for nye, der skal i gang med at lave okklusionstræning, ligesom at det kan være ubehageligt og anstrengende, så kan det også føre til det her delayed onset of muscle soreness, altså muskelømhed de efterfølgende dage. Og det kan i hvert fald for nogle patientgrupper godt være en barriere, hvis de oplever stor grad af muskelømhed eller smerte på bagkant af træning. Så det kan det godt give at tænke den viden med ind i forhold til indkøring. Så er der et spørgsmål her, der er flere gange blevet præsenteret AOP på mellem 40-80%. Er der resultater på, om det er mere optimalt at køre med lavere belastning og 80% AOP, eller højere belastning og 40% AOP? Eller er der ingen sammenhæng i det? Jo, der er en sammenhæng. Som jeg sagde tidligere, så arbejder vi lidt med det her load pressure continuum. Så hvis vi arbejder med øvelser, hvor intensiteten i citationstegn er relativt høj, altså vi arbejder med en lavintens styrketræningsøvelse, de her 20, 30, 40% af en maksimal gentagelse,
så er det typisk tilstrækkeligt, at vi arbejder med en procent AOP på 40-50%, hvorimod at hvis vi arbejder med en meget lavintens form eller en passiv okklusion, så vil jeg skrue op for trykket. Så den måde, man egentlig bare skal se det på, det er, at jamen, har vi en meget lavintens øvelse, så kan vi accelerere den muskulære udmattelse, og derved også det træningsrespons, vi får, hvis øvelsen er meget lavintens. Har vi en mere højintens øvelse, så kan vi tillade os at skrue trykket ned, fordi at intensiteten i øvelsen er tilstrækkeligt til, sammen med et lidt lavere tryk, at vi opnår meget høj eller maksimal muskulær udmattelse. Så se det som sådan lidt et low pressure continuum, og der er ikke sådan, der er ikke sådan 100% svar på, men med den øvelse, det tryk, men det er sådan lidt mere, i dagligdagen vil det være med lidt mere sådan et praktisk fitting, og en dialog mellem den sundhedsprofessionelle og patienten som træner, og en vurdering af, hvor høj udmattelsesgrad har du i den her øvelse og med det her tryk, og så kan man ligesom fitte trykket ud for det. Når det er sagt, jamen så hvis man kan nå høj grad af muskulær udmattelse med 40%, så er der ikke noget argument for at skrue op til 80%. Det får man ikke et højere træningsrespons af. Man oplever bare et højere ubehag. Så vi er altså ikke interesseret i at skrue trykket unødvendigt for højt op i forhold til det ubehag, som patienten vil opleve. Var det noget med, at du måske kort ville fortælle lidt mere om studiet med patellatendinopati? Ja, der er jo blevet udgivet en case-serie af Sebastian Skovlund, og hvor Christian Coupé, som nogle af jer måske kender, også er medforfatter på. Og det de så her, det var et case-studie. Jeg mener, der var 7 deltagere med, så det er også ikke noget, vi kan sige noget statistisk om, men vi kan bare kigge på, hvordan de enkelte cases de responderer. Men det de ser, det er, at de har 7 personer med, som har kronisk springerknæ, defineret som springerknæ i mere end 3 måneder. Og så sætter de dem i gang med et intensivt okklusionstræningsforløb, hvor de træner 2 øvelser 3 gange om ugen i 3 uger. Og det de ser her, det er, at personerne har en markant nedgang i den smerte, som de oplever ved sådan et single leg decline squat, altså hvor de altså nærmest en form for pistol squat, hvor de skal sætte sig ned og så rate den smerte, de oplever i knæet, når de laver den øvelse. De ser også en reducering selve sådan blodflowet, eller hvad skal man sige, hvordan forklarer man det? I selve sådan, man måler på sådan doppler, så måler man på sådan dopplerpixeleringen og graden af sådan blodgennemstrømning i scenen, og det er jo et tegn på en syg scene, når det er stort, og det ser man også et kraftigt fald i. Så der var i hvert fald nogle indikationer på det her case-studie, at okklusionstræning kan være et potentielt redskab, man kan bruge hos, måske især hos de her kroniske senetendinopatier. Vi anbefaler stadigvæk i den praksis, som jeg er i, at man i udgangspunktet, for det er der jo god evidens for, forsøger at arbejde med tungere styrketræningsprotokoller. Altså der er jo det her klassiske langsom tung styrketræning, HSR-princip, eller ekscentriske protokoller. Men det vi også oplever, det er, og det er der også noget norsk forskning, der understøtter, det er, at hvis man laver den her type træning i sæsonen, eller uden at man aflaster fra den sportsspecifikke træning, som måske er en af de udløsende faktorer, så oplever faktisk mange en forværring. Så hvis man nu er i et sportssetting, hvor at man for eksempel med de basketspillere, jeg arbejder med, ikke altid har mulighed for at tage dem ud af den sportsspecifikke træning i lang tid, så kunne det være noget om at prøve okklusionstræning af hos den her gruppe, for eksempel af sportsfolk, i stedet for. De her fund, de er også understøttet af den her tyske forskningsgruppe med Christoph Sendner. Det han har lavet, og det har han vist både på patellascenen og på akillesscenen, det er, at han har, men det er så godt nok på den raske scene, men der har han lavet 12 eller 14 ugers follow-up studier med raske individer, hvor de laver henholdsvis tung træning og okklusionsbaseret styrketræning for patellascenen og for akillesscenen. Og det de ser på den raske scene, det er faktisk samme grad af senehypotrofi, altså målt som tykkelsen af scenen, og også scenens stivhed.
Og det er ret interessant og meget nyt i forhold til den sådan traditionelle viden og tilgang, man har haft til scenens tilpasninger. Så man kan sige, det her case-studie, som jo forhåbentlig snart kommer ud med et egentlig randomiseret kontrolleret studie, øh, som var på kroniske springerknæ, og så de fund, som Christoph Sendner og sin tyske gruppe har gjort sig på den raske patella og akillessene, taler jo ind i, og det er så medieret af den her hormonelle vej, altså taler jo ind i, at der kan være noget om, at IGF-1 og væksthormon kan ligesom give positive seneadaptationer. Og det er nok sådan det tætteste, jeg kan svare på det. Så hvis man har nogle udøvere derude, hvor man har svært ved at komme igennem med de tungere protokoller, det har også vist sig i øvrigt i dag, at der er faktisk noget, der tyder på, at de her moderate protokoller, altså man bruger styrketræning ved en 50, 55, 60%, også kan være ret effektivt, men hvis man har svært ved at komme igennem med den type protokoller, så vil jeg da i hvert fald anbefale, at man måske prøver okklusionstræning af. Men vi starter stadigvæk ud med de tungere protokoller, når vi står med nogle udøvere. Øhm, øhm. Så er der et spørgsmål: forandres den dosis respons på mængde protein post-træningspas, som normalt omtales i forhold til, når man er med okklusion, hvor man eleverer proteinsyntesen? Altså hvad skal man sige, hvis man kigger på at maksimere hypertrofien efter okklusionstræning, så er der ikke, hvad skal man sige, kigger man så på den mængde protein, man skal have om dagen for at maksimere det respons, så adskiller det sig ikke fra almindelig tung styrketræning. Og så godt som jeg er opdateret, så ligger det jo et spænd på mellem 1,5 til 2,2 gram protein per kilo kropsvægt per dag, hvis man er interesseret i at maksimere muskeltilvækst. Og hvad skal man sige, den anbefaling adskiller sig ikke fra, om det er okklusionstræning eller almindelig tung styrketræning. I forlængelse af patellatendinopatien ved vi, hvad vej det igangværende ACT-studie peger retning af, understøtter det fundene fra case-studiet. Jeg ved ikke noget. Det eneste jeg ved, det er, at jeg tror, man har haft svært ved at rekruttere forsøgspersoner nok. Jeg har i hvert fald set, fra man begyndte rekrutteringsprocessen til, at man stadigvæk var i gang med at rekruttere, at det var man i ret lang tid. Så det taler måske ind i, at man har svært ved at få tilstrækkeligt med antal af forsøgspersoner. Men jeg ved ikke noget omkring de resultater. Ja. Og lad det være det som det sidste svar, medmindre der kommer flere spørgsmål nu. Og ellers så tænker jeg, at det vi gør, det er, at jeg samler jo det hele op, inklusive optagelsen her af webinaret, i en e-mail, hvor I får et link til det. Så har man jo mulighed for at se det igennem igen, eller hvis der er nogle pointer, som man har glemt eller lige misset, så kan man scrolle igennem det. Og må der komme nogle spørgsmål på bagkant her, så skal jeg nok tage dem skriftligt, og så svare på dem i en mail. Jeg tænker, vi holder her. Vi er allerede gået et pænt stykke over tid. Sådan er det, når der er noget, der er spændende, og jeg snakker længere, end hvad intentionen var. Tak for jer, der fulgte med, og for at I havde lyst til at koble jer på. Vi lukker ned for nu, og så hører I fra mig på e-mail. Ha' en god aften.